Er dit garn for tykt til, at det kan komme på nålen, og lad os sige, at det her det var en tråd, så kan du hæfte på en helt anden måde. Så lægger du simpelthen bare dit garn her, og så tager du en anden tråd. Og jeg ville jo tage en tråd i samme farve, hvis jeg havde det. Men det har jeg ikke lige nu, så den bliver grøn. Og se her, så det jeg gør, det er, at jeg lader garnet ligge hen her. Sådan der. Og den her ende her, den kunne jeg vælge lige at hæfte først. Det gør jeg ikke, for det kan du sagtens. Det jeg gør nu, det er, at jeg ligesom går under garnet, sådan her. Og så tager jeg lige fat, sådan lidt i en maske, sådan der. Se, så er der syet rundt om den. Så gør jeg det bare igen. Tag fat, lidt i en maske, sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Og sådan her, der hæfter jeg altså et lille stykke op, og så vender jeg det. Og jeg lader den altså lige få lidt af en bue her. Ned og få fat i noget garn her. Sådan der. Fordi hvis jeg lader den gå op lige ved siden af, så får jeg ligesom sådan en tyk, tyk, tyk fartbom, og det vil jeg ikke have. Ned og tage fat i noget garn. Og så lader den ligesom gå op igen nu. Og det gælder altså bare om lige at få fat her på bagsiden i lidt garn. Sådan der. Og sådan der. Og så vil jeg bare hæfte enden igen her og klippe. Og jeg vil måske nok lave en slange, der så sådan her ud, inden jeg var tilfreds og hæfte hele vejen herfra. Og hertil, så der ikke er noget, der ligesom kan arbejde sig ud og for at være helt sikker. Det var endnu en metode i tyk garn, og hvis du ligesom jeg godt kan lide at strikke sådan noget strømpegarn, hvor der følger sådan en ekstra rulle med, hvis du ikke bruger den til at forstærke med, så er den altså super god til at hæfte ender med, men den er også rigtig god, når du skal montere siden i en trøje, hvis du synes, det garn, du skal montere med i, det er lidt for tykt.